I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi får samlet masker op langs bunden på vores Marie Klods fra Petit Knit, og hvordan vi kommer i gang med det her vævestrikmønster. Når vi går i gang med at strikke rundt her, så er der simpelthen ikke plads til, at vi kan komme rundt med en rundpind, så derfor så skal vi have fordelt vores masker lidt. Så jeg vil lige vise her på min egen, som er næsten færdig, hvordan mine masker de sidder fordelt. Jeg har simpelthen maskerne fra de korte leder her siddende på strømpepinden, og så har jeg maskerne på de lange leder her siddende på en 80 cm rundpind. Og du skal selvfølgelig gøre, som du synes er nemmest. Hvis du synes, det er nemmere at komme rundt med en 100 cm, hvor du trækker loops ud, så skal du gøre det. Men i den her video, der kommer jeg til at vise det med strømpepind og en 80 cm. Jeg har strikket en bund op her på noget lidt tykkere garn, og jeg har det på en lidt større pind. I håber, at I lidt bedre kan se, hvad jeg laver, når jeg skal samle masker op her langs min bund. Min bund er færdig. Mit garn sidder her. Jeg sluttede med en pind fra retsiden af, og så er jeg altså klar til at samle masker op her på langsiden her. Og når vi samler op på den lange led, så har vi en opsamlingsfrekvens, der hedder samle op i 4 masker og spring den 5. over. Hvis du når ned i hjørnet her og ikke har det rigtige antal, så må du altså lige justere lidt i din opsamlingsfrekvens, sådan så at du har det rigtige antal masker på pinden. Men jeg starter altså herop, hvor mit garn sidder og har en 80 cm rundpind klar. Når jeg samler op, så vil jeg gerne samle op midt i den række masker, der ligger ud for masken på pinden her. Så det er altså midt i den række, der ligger her. Så jeg starter herop med min pind. Der har jeg en maske lige under her. Den samler jeg ikke op ind. Jeg går simpelthen ind i denne her. Går ind midt i masken. Og så for at få en god fast kant på den her clutch, så låner jeg lige et ben bag ved den. Så den her, så jeg faktisk går under 2 ben. Trækker garnet med igennem, sådan der, og hopper videre til den næste maske. Så nu har jeg lige været inde i den, der ligger her, så hopper jeg videre til den her, går ind midt i masken, låner et ben, sådan der, så jeg går under 2 ben, og tager garnet med igennem. Så har jeg altså lige været igennem masken, der sidder her, så hopper jeg videre til den næste her, går ind midt i masken, låner et ben bagved, sådan der, garnet med igennem, ind i den næste maske, låner et ben, og garnet med igennem. Så har jeg samlet 4 masker op, det vil sige den næste maske, altså den der ligger her, den der, den springer jeg over, hopper videre til denne her, går ind midt i masken, låner et ben, og tager garnet med igennem. Ind i den næste maske, og benet bagved. Og sådan fortsætter jeg altså hele vejen ned her, indtil jeg rammer mit hjørne. Nu har jeg samlet masker op hele vejen op her og er nået til mit hjørne og skal i gang med at samle op her på den korte led. Og der bruger jeg altså en strømpepind. Når vi skal samle op her, så skal vi samle op imellem maskerne. Og lige nu der kigger vi faktisk på vores arbejde i omvendt strikkeretning. Så når vi skal samle op imellem maskerne, så skal vi faktisk samle op i V'erne. Så I kan se, der ligger et V her, og et V her, og et V her, og et V her. Så jeg starter helt herude i det yderste V, der ligger her. Samler en maske op med min strømpepind, og går videre til det næste V, der ligger her. Og videre til det næste V, der ligger her. Og sådan fortsætter jeg altså med at samle op imellem mine masker her på den korte led. Jeg samler op i det sidste V, jeg har her på den korte led, og så skulle jeg meget gerne have det rigtige antal masker samlet op her. Så skal jeg samle op her på den sidste langside, og til langsiderne, der bruger jeg min 80 cm rundpind, det vil sige, at jeg trækker den ud her, og samler op med den på langsiden her. Og nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke får min opslagstråd med her. Sådan der. Hvis vi kigger her, så har vi lige samlet den sidste op her, så ved siden af den her opsamling herude, der ligger der en række masker. Og det er i den række, jeg gerne vil samle op nu. Så jeg går ind i midten af en maske, og går om og låner et ben bagved. Sådan der. Og så er det altså samle op i 4 masker, og spring den 5. over, ligesom på den anden langside her.
Så har jeg samlet masker op på den sidste af de lange sider her, og det jeg så har tilbage her, det er altså den her pind, der sidder med de masker, vi har strikket dobbeltstrik ved. Så vi skal lige have reduceret de her masker, så at vi har det rigtige antal. Jeg fjerner lige den her pind og håber, at den gider at være lidt mindre i vejen. Og så finder jeg en strømpepind og går i gang med at reducere de her masker. Allerførst så strikker jeg lige 3 ret sammen, og det gør jeg bare ved at gå ind i de 3 forreste masker her samtidig og strikke dem ret sammen. Og resten af pinden her, der strikker jeg 2 ret sammen, det vil sige at jeg går ind i 2 masker samtidig og strikker dem ret sammen. Sådan der. Så er jeg altså færdig med at samle masker op her, og jeg er klar til at strikke rundt med det her vævestrik. Inden jeg går i gang, så sætter jeg lige en markør her i det her hjørne, så jeg har styr på, hvor min omgangsstart er henne. Og den første omgang på den her clutch, der skal vi strikke alle masker frem. Min langside her, den sidder på rundpind, så jeg skubber lige maskerne ind på pinden her, og så tager jeg den anden ende af den her rundpind og hiver ud, så jeg kan strikke med den, så er jeg fat i mit garn, og så går jeg simpelthen bare i gang med at strikke alle maskerne frem. Når jeg så har strikket den sidste maske her på min rundpind, så skal jeg hen på min strømpepind. Selvfølgelig lige passe på, at jeg ikke får snået garnet omkring nogle af alle de her pinde, jeg har siddende i mit arbejde. Fra strømpepind, der strikker jeg til strømpepind, så der har jeg en tredje strømpepind. Jeg kan lige fjerne den her, så den ikke sidder lige så meget i vejen. Og så strikker jeg bare fra strømpepind til strømpepind på den korte led her. Når jeg så er færdig med maskerne på strømpepinden, så er jeg retur her til de masker, der sidder på rundpind, så jeg trækker maskerne ind på rundpinden. Jeg skal lige have fat i den anden ende der, sådan der, ind på rundpinden med dem, og strikker fra rundpind til rundpind. Det vil sige, at jeg tager rundpinden hernede, trækker den ud, og strikker videre hen på den. Så er jeg tilbage ved omgangens start her, og har nu strikket en omgang frem. Og så skal vi altså i gang med det her vævestrikmønster. Og det her vævestrikmønster, det består af 8 forskellige omgange, og det er ikke så kompliceret, som det lyder overhovedet. Jeg sætter lige den lange side her ind på min rundpind, og så skal vi i gang med pind 1 i det her vævestrikmønster. Jeg strikker fra rundpind til rundpind, så jeg hapser rundpinden hernede. På pind 1, der skal vi have den første maske løst af med garnet bag arbejdet. Det vil sige, at jeg flytter bare den første maske, går ind fra højre mod venstre, flytter masken og strikker en ret. Flytter en maske med garnet bag arbejdet og strikker en ret. Og det gør jeg altså på hele omgangen her. Når du når hen til dine hjørner, så er det selvfølgelig bare lige vigtigt at huske, hvad du slutter på, så at du ved, hvad du skal starte med, når at du skifter fra pind til pind her. Jeg sluttede med at strikke en ret her, så jeg skal selvfølgelig starte med at tage en maske løs af, inden at jeg strikker en ret igen. Omgang 2, den starter også med at flytte en maske med garnet bag arbejdet, det vil sige, at den første maske går jeg ind i fra højre mod venstre, og flytter den hen på højre pind. Den maske, vi så strikkede ret før, den skal så bare strikkes fra nu. Så jeg flytter en maske med garnet bag arbejdet, og strikker en vrang. På omgang 3, der strikker jeg alle masker ret, og på omgang 4, der strikker jeg alle masker fra. Jeg er tilbage ved omgangens start efter at have strikket en omgang 3, hvor jeg strikkede alle masker ret, og en omgang 4, hvor jeg strikkede alle masker vrang. På omgang 5, der skal vi igen i gang med at strikke en maske og løfte en maske, og den minder utrolig meget om omgang 1. Vi starter bare omvendt, så på omgang 1, der starter vi med at løfte en maske, og så strikke en maske ret. Her der starter vi med en ret, og så løfter vi en maske. Så jeg strikker en ret, og løfter en maske løst af med garnet bag arbejdet. Strikker en ret, og løfter en maske løst af. På omgang 6, der skal jeg også strikke en maske og løfte en maske, men her der strikker jeg bare masken fra. Så der strikker jeg en
vrang, og løfter en maske løst af med garnet bag arbejdet, og strikker en vrang. Og så kommer jeg til omgang 7, hvor jeg strikker alle masker ret, og omgang 8, hvor jeg strikker alle masker vrang. Nu har jeg strikket alle 8 omgange, som er de 8 omgange, der skal gentages, indtil at vi har den rigtige højde på den her clutch. Så vi har altså 2 omgange, hvor vi løfter en maske og strikker en maske. Først strikker vi ret og så vrang. Så har vi 2 omgange, hvor vi strikker alle masker. Først ret, så vrang. 2 omgange, hvor vi strikker en maske og løfter en maske. Først ret, så vrang. Og 2 omgange, hvor vi strikker alle masker igen. Ret og vrang. Det, der så kan være lidt tricky, det er, når man lige har strikket en omgang ret og en omgang vrang. Og huske, om man er nået til, at man skal starte med at løfte en maske eller strikke en maske. Og det kan man altså se i sit mønster. Det, man skal kigge efter, det er de her lange masker, der ligger her. Så her, hvis vi kigger her i starten af min omgang, så har jeg den lange maske her under nummer 2 maske. Og der, hvor den lange maske er, det er der, hvor jeg skal strikke en maske. Så nu kan jeg altså se, at på den her omgang, der skal jeg starte med at løfte en maske, sådan så at jeg strikker over her, hvor jeg har den lange maske. Noget andet, jeg lige vil sige, det er, hvis du synes, det er toptræls at sidde med alle de her pinde i dit arbejde, så vil jeg sige, at når du når op sådan en 4 cm fra hjørnet cirka, så kan du altså godt smide det på en 40 cm rundpind og strikke resten af clutchen på rundpind. Du skal bare lige have den tilbage på den her fordeling, inden du går i gang med det øverste, vi skal lave.